Vil du gerne give din mening til kende og være med til at gøre en forskel i dit lokalområde? Så bliv en del af bestyrelsen i Hasseris Grundejerforening, en af de største og ældste vi har i landet. Vi passer på Hasseris og bevarer bydelens unikke karakter. Vi styrker lokalsamfundets fællesskab og sammenhængskraft gennem aktiviteter for vores medlemmer. Vi støtter og rådgiver villaejere i nabolaget i byggesager og følger byudviklingsplanerne for området nu og i fremtiden. Det gør vi i dialog med Aalborg Kommunes by- og landskabsforvaltning, hvor vi har en vigtig stemme og indvirkning på de nye tiltag. I nogle tilfælde så lykkes det at begrænse byfortætningen, eksempelvis ved at reducere etageantal på bygninger eller antallet af nye bebyggelsesfelter, og ved at være en aktiv stemme i debatten om Egholm-linjen. Og oplever en boligejer, at lovgivningen eller lokalplanen ikke overholdes, er vi i Grundejerforeningen de naturlige allierede. På den måde sikrer vi en bydel i udvikling, der samtidig tager hensyn til den særpræg, så Hasseris forbliver den attraktive bydel, den er i dag. Vi er mange, der står sammen, og i dag tæller vi mere end 1600 medlemmer. Foreningen drives af os, en frivillig bestyrelse bestående af beboere fra området med passion for vores fælles bydel. Men vi har virkelig brug for flere hænder. Vores dør er åben for alle nye bestyrelsesmedlemmer i alle aldre. For vi tror nemlig på, at forskellige perspektiver og erfaringer kan bidrage til en stærk og dynamisk bestyrelse. Du får mulighed for at lære mere om bydelens historie og påvirke diskussioner om bydelens udvikling og arrangere aktiviteter for vores medlemmer sammen med Hasseris Kirke og spejderne, som altid hjælper os. Så mød op til generalforsamlingen i april, hvis du vil stille op til bestyrelsen. Vi glæder os til at byde dig velkommen.